Og det første jeg gør, det er, at jeg skraver skælden af. Jeg tager en kniv, og så bruger jeg den spids side, men uden at skære ned i fisken. Så skraver jeg skældene. Den har mange skæl, sådan en hornfisk. Grønne skæl. De er grønne ligesom benene. Og det gør jeg så på begge sider. Og det er nemmere at gøre, inden man skærer den op. Fordi så er den sådan lidt mere rund og nem at holde på. Og se, der er mange, der kommer rundt dem her. Så skærer vi lige dem af. Sådan. Sådan en hornfisk. Den har noget sjov. En masse små spidstænder. Når det her så er gjort, så tager jeg kniven, lige en anden kniv, og så skærer jeg fra gattet. Gattet, det er numsehullet. Og så holder jeg helt lige, så kniven kun lige har fat. Og så fræser jeg simpelthen maven op på den. Det gør jeg hele vejen op. Det er ligesom, der er en streg på den. Jeg kan gøre det efter. Det her, det er en hund. Den har roven. Igen. Ja, ligesom den lige før. Og så skærer jeg lige stykket af hernede ved gattet. Jeg tager den op, og så skærer jeg lige lidt ind i begge sider. Sådan. Så tager jeg alle indvoldene ud med fingeren, og så kører jeg helt herop til, og så passer jeg lidt på den her galblære. Den skal man ikke skære i stykker. Det er rimelig vigtigt, fordi der er sådan noget galle i, og det er ikke særlig lækkert. Så kører jeg det her helt op. Sådan. Og så herop, så skærer jeg simpelthen nakken over på den. Og så har jeg hele hovedet med indvoldet her. Så har den sådan en svømmeblære her. Det er fordi, så svømmer den sådan her. Hvis ikke den er en svømmeblære, så rører den måske den anden vej rundt. Så nu tager jeg lige, og den svømmeblære her, den skærer jeg lige, eller også så tager jeg min negl. Nu tager jeg lige og skærer den over her. Hele vejen op til, så vi kan se, der sidder blod op ved dens ryggrad. Når jeg så har åbnet det, så tager jeg ind under vandet. Så sætter jeg min tommelfinger ned, og så kører jeg op langs med. Så får jeg den der blodåre ud, og så renser jeg den herinde. Lige fjerner den der smule, så sidder tilbage af svømmeblæren. Det kan jeg lige trække ud med fingrene. Sådan. Der er ingen grund til så meget vand. Sådan. Samtidig kan jeg også lige mærke, at der ikke er flere skæl på. Når jeg så er færdig med det, skyller nogle af alle de der skæl væk. Så tager jeg lige en saks. Og nu skal jeg lige have... Klipper jeg simpelthen lige den, der er den finde, der sidder op øverst. Og jeg klipper, jeg skærer halen af. Så klipper jeg den lille finde, den har hernede lige bag ved gattet. Sådan. Så klipper jeg, og jeg klipper rundt om, eller også så skærer jeg rundt om den lille finde, den har her ved siden. Der sidder sådan en lidt flad, så jeg skal ikke kun klippe finden af, fordi så har vi det stykke ben til at sidde og få i munden, og det gider vi ikke. Sådan. Så kunne der have været, men nu har jeg skåret den af bag ved de der to finner. Så nu er jeg faktisk klar til, hvad ved jeg med den her fisk. Jeg steger ikke helt fisken. Jeg tager faktisk og skærer den over i, den her kunne jeg skære over 3 stykker. 1, 2, 3. Og så vil jeg faktisk også lige tage og skære den her lidt op ned langs med benet, fordi hornfisk er bedst, når det bliver stegt, fyldt med den lækreste persille og salt og peber, og så skal de vendes i almindelig mel eller i rugmel, og så skal de steges
i smør eller en blanding af smør og olie på panden. Og det sidste du kan se her, det er, den er helt grøn på benene. Så når man spiser en hornfisk, skal man ikke være bange for, at man kan se alle benene, fordi de er grønne. Både de små ribben den har, og ikke mindst rygbenene. Skal man ikke skære dem ud?